Saints. Og nej! Glem det. Vum. Tak! Vum. Ups, sorry! Det var ikke mening, faktisk. For en gang skyld kan jeg sige det. Hvad gør den her? Dig? Oh yeah, laser. Ha. Jeg havde lige glemt. Nå. Hvad er det? Vum, vum. Hvad? Det er flot. The Saints are gonna own this city. Hvor skal vi hen? Alex! Hvor skal vi hen? Ja, okay. Åh, hvad skriger min mand? Det lyder mærkeligt. Hvad er det, han er bange for? Vi sidder i en tank. Okay, nu kan han skrige. Nå, det gør han ikke. Ups, sorry. Ja, alle de undskyldninger. Men hvad er vores næste mission, Alex? Eller skal jeg prøve at finde den? Det ved jeg ikke, altså. Det kan også bare være, at vi skulle køre lidt rundt, bare for at nyde lidt lidt, altså. Og så... Ja. Hørte ind i min bagende. Glem det. Der ligger en politimand på mit sag. Oh, spend too much time at posh hotels. I can't help it that the rest of the world treats the same. Har mange problemer med at sige. We should get soft. Kassa, tank, du er hurtig. You convince me. Just du er bare langt foran. Kom og stop. Okay, vi tager genvejen, gutter. Okay, bare hurtigt. Jeg skal lige tage mig sammen her. Og no, det var ikke så vildt, som jeg håbede på. Okay, okay, okay. Anden gang, lykkens gang, ikke? Ja. Okay. Ja, ja, ja. Åh, lort. Åh, lort, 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 lort. Okay, det var fint. Det er jo totalt muligt med en tank, det her. Det er jo realistisk. Ja, ja. Jeg kører i en tank. Duda. Ups. Ja. Yeah. No one beats a saint. Sæt den på min regning, okay? Ha. Jeg tror politiet tager det meget personligt det her. Ja. Jeg har så mærkelig følelse. Og jeg vil også sige det er politiets egen skyld når de parkerer lige foran mig. Men nu kommer der sikkert en løbningsskærm igen på grund af at det er mig der går ind. Nej, hvor magic, der sker noget. Some kind of magic. Ah, lort. Jeg vil køre. Jeg vil køre. Never! Kata! Kata! Går jeg med mig? Kata, sagde jeg! Alex, jeg sad fast. Kom her. Kom her, Alex. Jeg kører kun ned. Kom ikke til kund. Rigtigt. Det var for dumt. What the fuck? Long time. This is dumb, dude. He was there when I first joined the city. What was he like back then? He mellowed with age. Until Aisha died. And he was fucking pissed. Wow, Mitty. Then come on first. This is Jane Valderrama with your steelport brick. Vi kører i en bil. Den vil have mig til at dreje. Okay. Alle de pile. Hvorfor skal der være så mange pile? Det er ikke som om jeg ikke kan finde vej. Eller, det kan jeg så ikke, men det skal den jo ikke vide. Hørt jer, undskyld. Og så kører vi ind. Sådan der. Reparere og opgradere. Nå. Lad os se. Dem der. Hov. Ah, det ser fedt ud, det der. Næh, fint nok.
Ah, jeg tror ikke lige frem, vi gider at stribe på. Nå, så det gider du ikke, eller? Ja, pirlig. Tror du kan bare? Den gang, hvor vi tager... Go. Jeg venter kun på dig, lalalalulalaj. Kommer til at vente i lang tid. Ah, så mange penge har du da heller ikke. Du har da ikke 10 millioner, som jeg har du? På en måde? på en eller anden langt døde måde, vel? Jeg kan faktisk få flere penge. Jeg har nemlig fået løn. Du har snart 11.000, eller 11 millioner. Fuck dig. Og der er 3 missioner i omløb. Jeg har forstået. Jeg er på en mission. Så den mission, den virker ikke. Ja, det er fint nok. Resume game. Åh, måske skulle lige op det her. Godt. Sådan der. Woo! I don't know, man. That's like wearing the band t-shirt to the concert. Nothing wrong with it. I got to go. I always look good. We need some drive. Hvorfor kan jeg ikke tune min bil? Jeg vil tune en bil. Jeg vil have en bil i min garage. Jeg vil have en bil. Nu synger de, Alex! Nu er du bare en opgradering af en anden bil. Du er ind over her, mig, Alex! Læg mærke til mig! Fuck, du ignorerer mig. Hvad siger du? En hækspøjle, den skal være sådan noget. Det skal være der på siden. Den skal være den der. Den der, det skal være uden at tænde, tak. Den der bagskjorten, den skal være den der. Og kølerhjelmen, den skal være den der. Foran, det skal være... Den der. Hey, hvad laver du, mand? Afbrød jeg? Ja. Hvor mange biler har du indtaget lige? Dumt spørgsmål, er det ikke? Ja. Jeg brugte alle mine penge. Fuck dig, man. Du mister min bil. Sådan der. Ingen anelse hvorfor. Ah, jeg har ikke råd til en skid. Har de overhovedet ikke nogen fede bukser? Mærkelige bukser, nogle af dem. Jeg tror bare, jeg venter. Godt. Du skal købe et eller andet. Det har jeg da gjort. Nå, something very pissed. Hvad laver han efter? Det er min bil! Det er min bil! Hvad gik det lige ud på? Yo, this guy means business. You think? Det brænder! Nej! Okay, vej! Er min bil okay? Det brænder! Alex! Jeg har brug for hjælp! End jeg dør! Alex! Glem lige, der er en kæmpe stor gut efter dig!
Kom væk! Ah, okay, det var ikke så god over, så lige meget. Whoops. Så må jeg spille en granat. Det er en grimme! Ah! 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 Tag den! Kom her! Ja, det var altså ikke særlig meget værd. Hvad? Kan du da køre din egen bil, kammerat? Jeg ved godt, du har sløs på, men... Du vil sikkert opføre dig ligesom en med mange penge. Jeg havde ikke rigtig noget lige der, så... Per, hop nu ind i den fucking bil! Da, du løber hurtigt en bil. Næsten. Ah, vi brænder! Pias, hvorfor ligger du død igen? Nice try. Pias, hop nu ind i den bil. Det var godt. Det går godt, det her. Wow. Nej, nej. Drej. Det var godt. Dygtig bil. Jeg ved ikke, hvorfor man er fyldt de efter os. Er I virkelig? Ja. En smule. Gå nu væk med jer. Woo. Leo, Alex! Leo! Nu finder politiet aldrig os! Selvom vi følger os hjem, men stadig! Jeg kan lige 8.800. Det var jeg tæt på. Ja. Plus og minus lidt. Alligevel! Ja. Okay. Hvad nu? Ah. Skal ikke klikke på os. Men så vi afslutter for den gang. Jeg håber, I har nydt filmene, og hvis I har, så husk at trykke på lideknappen, og hvis I gerne vil følge min film, så husk at trykke på abonnerknappen. Og det var bare det. Ses næste gang alle sammen, og farvel.